Ja, halløj bloggen. Så står jeg her sammen med forfatteren Jens Østergaard. Og vi skal faktisk snakke lidt om den her fine bog, blandt andet også, som du har været med i, til at skrive også. Den handler om Virksund, en lille landsby mellem Skive og Viborg ved Jarbæk Fjord. Hvis I kan se bogen her, så er det sådan lidt i baggrunden, kan man godt se, der er sådan nogle forhøjninger. Og det er faktisk, i Virksund, der er noget, der hedder Marens Patter. Ja. Og det lyder jo sådan lidt sjovt. Hvad er historien bag det der med, at man kalder dem Marens Patter? Ja, selvfølgelig, når de ligger på den høj der, og med den der afstand der, så kommer man jo til at tænke på kavalergangen på nogle nydelige kvinder. Og det er også nogle meget fine former, de har i det her. Men de kunne også, det er bronzealderhøje, men de kunne altså også bruges til andre ting. Fordi i en periode, der har jeg feriejob med min storebror, Arne Østergaard, og der var vi... Og der når vi var ude med travle, og på vej ned forbi Gæstevi og ned imod Virksund, ned i Snæveren, som man kaldte det, ud mod Narøje og så videre. Ikke? Ja, det er jo så set bare det, man kalder Nordøje, hvis man sådan skal. Ja. Men på jysk, så er det Narøje. Ja. Og der, hvis vi kom tæt forbi, der lå en minesprængt fartøj, jeg tror, den hed Hylleholt, og den blev minesprængt 1953, og der lå stadigvæk nogle rester af den, og det kunne være farligt at komme derind over med travle, og vi havde ikke GPS og alle de der fine udstyr. Nej. Vi havde øjnene, og så har vi nogle sigtelinjer, og så har vi mærker på land. Og når vi så kunne se, når det var på en bestemt måde i forhold til Marens Patter, så hvis vi nu ikke overstreger den der nogle sigtelinjer, så kunne vi komme tæt forbi den, uden at beskadige travle. Og det var meget vigtigt. Ja, det var det. Der er også noget med, du har en fortælling om noget med en hund, eller hvad var det? Det var jo den der, i bogen der er også omhandlet, der er noget af en lommebog, af Verne Møllers lommebog, det er hans far, det hed Niels Pedersen, og hans far igen, han er Martin Pedersen, og Martin Pedersen, han tog jo ud og stange, og der har man jo de her stangevand derpå, og det gjorde folk jo i Virksund. Både landmænd og fiskere, alle mulige håndværk, de tog og fisk, eller ud og stange ål. Og nogle af de steder, det var godt, det var i Lånø Krog. Der var nogle store mudderhuller nærmest. Og der var ålene går i vinterhed, og der stanger man ål. Når det så ved middagstid, så kom det sådan en meget sjov køretøj ud på isen. Det var nemlig det var sådan en slæde, forspændt to Sankt Bernhardshunde. Okay. Og der på slæden, der var en tønde brændevin. altså sådan en helt stor tønde? Ja, en tønde brændevin, Og så han selvfølgelig nogle små bægere med til. Og så, så gjorde han det, han her Bitte Niels Pedersen her, han opkøbte så stangålene. Og dem opkøbte han. Og så tog han hjem og røgede dem. Men samtidig med, så havde han en lille business derude også, fordi så... Så solgte han brændevin til fiskerne, de trængte det til, og får en, og det var spiget koldt. Og så på en gang her ude, så kommer der en politibetjent, en landbetjent. Ja. Han skulle tjekke, om lysteren og stangejern, det var i orden. Ja. Og så går det jo. Så kommer han jo hen til Bette Niels og siger, det var noget, du ret meget sigtig tilladelse, må I se de tilladelse der? Jamen, så spørger han om, er du landbetjent? Ja. Ja, det var han da. Hvad har du så her på vand at gøre? Så slap han. Der var hans myndighed, det var ikke udstrakt til den slags ting. Nej. Jamen, det var da meget smart, tænkte jeg. Og ham der Bette Niels, der, han lød ikke til at være særlig stor. Nej, det var han ikke. Og han, men så når han nu skulle, så spændte han jo så hundene for en lille tohjulet kære. Og så havde han en kasse med 300 kroner, så kørte han til Viborg. Okay. Og til nogen også til Randers på torvet der, og solgte de her ål, han havde købt op. Det var ikke så dårligt. Nej, det var ikke så dårligt. Den her bog her, den har man faktisk mulighed for at købe med på Virksund Campingplads. Ja, det har man, inde i butikken. Ja. Ja. Og der kan vi selvfølgelig også sige samtidig med, at på Virksund Camping, der er jo også den her lille museum, som faktisk min far har. Ja. Han har samlet alle tingene der. Ja, det er en kæmpe oplevelse at komme ind og se det. Ja. Det synes jeg, hvis man er interesseret i den del af kulturhistorien. Ja, selvfølgelig. Og det er gratis. Så alle, der besøger Virksund Camping, de kan sådan set bare lige gå ind og kigge på det her museum. Det gør de. Ja. Den her bog, den er faktisk solgt omkring et par hundrede eksemplarer indtil videre. Ja, de er bestilt et nyt oplag, så det ser da godt ud. Det gør det. I har i hvert fald mulighed for at gå ned og købe den her fine bog, og blive meget klogere på Virksund og dens historie, og omkring fiskerne og så videre. Det er helt sikkert. Men Jens,
Du har faktisk også udgivet andre bøger. Ja, det har jeg. Hvad er det for nogle bøger, du har udgivet indtil videre, hvis vi lige skal have det med her ja, til sidst? Det er nogle stykker. Der er blandt andet den seneste fra 2017. Det er den, der fisker ikke tale. En fiskekamp med Kiminoos forurening. Ja. Og den det er noget af et projekt, kan jeg godt fortælle. Ja, det har været et projekt, ja. Det er det, ja. Og så er det den der klassiske, jeg har med jæger og fisker ved fjorden i 100 år. Ja. Den fortæller jo om den sidste historie på Okalimfusfiskeri. Ja. Den er desværre udsolgt, men okay. Man kan låne den på biblioteket og sådan noget. Ja. Og så har jeg også i foråret her sammen med Virksundbogen involveret ja. I en bog, det hedder Valsted, byen, der spejler sig i fjorden. Det er, okay. Det er sådan også ligesom Virksund, en lokal historie. Ja. Og der har jeg så været togholder på det. Der var 23 afsnitforfattere, eller kapitelforfattere, så der var noget at holde styr på. Det, må man det er sige. En fantastisk ja. Bog. Ja. Og som beskriver kulturhistorien. Det er et portræt. Portræt okay. af en egen. Portræt af en lille landsby, ja. Der ligger ned til fjorden. Og det er sådan nogle ting, du lægger meget vægt på. Ja, det er noget af det. Og jeg tager ud og holder en masse foredrag også. Nå, okay. Ja, så kan man også og skrive for artikler. Ja. Og ja, okay. få dig til et foredrag også. Okay, ja. Og hvad skal de folk søge på, hvis de lige skal ind og... Ja, de kan jo... Er det på en hjemmeside, eller hvad? Nej, ikke til den der, men jeg har jo en mailadresse. Okay, og ja. Det er? Det er... Kåre Jens ja? Snabel af gmail.com. Ja. Okay. Der kan man finde mig. Ja. Ja. Jamen altså, så kan det være, at der er nogen, der kigger det på dig ude, som det måske godt være. Lige får lyst til at få besøg af dig. Det kan da godt være. Ja. Ja. Nå, men kan I hygge det ud? Hej hej. Ja, hej.